Hej, velkommen til programmet Skole. Fodbold. Ja, fodbold. Tak Kasper, det er min medven, spiller Kasper. Og vi er her i miljøuge på Brøndshøj Skole. Men I må desværre ikke få vores efternavn at vide, så bliver det lidt for personligt, ikke? Okay, lad os kigge lige. Men lige nu sidder vi i nogle buske, sagt, og vi sidder sgu ikke så godt. Eller, det gør jeg ikke. Hvordan sidder du, Kasper? Jeg står faktisk ikke særlig godt. Står du godt? Nej, jeg står heldigvis til. Nå, det var sgu ærgerligt for dig. Men lad os lige se det der skolefodbold. Nå. Du stopper. Hvad fanden er det for noget lort? Hvad laver de? Måske skal de op til det der time, eller hvad? Ja, det kan godt være, vi heller godt til. Nej, vi behøver det ikke. Fordi vi har jo fået lov til at være. Hvad? Hvad? Jamen, Mille sagde bare, at vi måtte gå ud, og det betyder nok, at vi er fri. Altså ikke for skole, vel, men for den der time. Nå ja, jeg troede jo, at vi skal være her til klokken 4. Ja. Herude, så vi har. Er vi ikke heldige? Vi er faktisk bare heldige. Og dem, der kommer til at se den her video, ikke? Jeg er 45. Vi er bare heldigere end jer. Vi ses alle sammen. Godnat.